så fucking edit alt det her i morgen. Nej, ja, det vil jeg få vi jeg laver video af det her. Du har fandme også at se det, ej. I need the fucking views, goddammit. I need the views. Her kommer der ting. Den kamera, jeg bruger, det er så lort. Så man kan ikke høre, hvad fanden du siger. Man kan ikke høre lyden i spillet. Man kan kun høre min stemme lige nu. Men selv der er rigtig lort. Der ved ikke, fuck, men der er ikke noget med lyden. Den er mega dårlig. Ja, det ved jeg godt, det ved jeg godt. Jeg kan prøve, men der er heller ikke så meget musik, man kan vælge. Appen er seriøst lort. Og jeg overvejer bare, når jeg får mine penge igen, så skal jeg bare finde en app i Microsoft Store, der faktisk er bedre end den. Jeg tænker bare, at jeg køber en app i stedet for bare at bruge gratis, fordi det går virkelig dårligt efterhånden. Nå, men jeg står foran, mit skjold kan faktisk tage hans fucking crit heavy damage der. Så I to står bare ved mig, jeg er klar det her. Godt så! Pas på, han gør det der. Pas på, dude. Han går, han fucking fokuser sig. Jeg kommer. Okay, han tog ham den anden der. Okay, godt så. Åh, den er damage der. Godt klar, Oliver. Bare ikke stå fem. Godt så. Åh, jeg kan tage hitsene. Jeg kan tage det, jeg kan tage det, jeg kan tage det. Jeg er en fucking tank. Åh, Jesus Christ. Okay, væk, væk, væk. Ingen går der. Oh, nice! Han går efter mig. Det kan jeg se yder. Han fokuser mig, tror jeg. Pas på, Oliver, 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 fucking heal, Oliver. Sæk, okay, jeg er ellers klar. Ja, fair nok. I gotcha. Bare rolig, jeg skal nok holde ham på afstand indtil videre. Han fokuser mig. Det should be good. Pas på! Nej, Oliver, bare, du skal ikke prøve. Du skal bare over til mig med det samme. Jeg har brug for din hjælp, dude. Jeg er i gang. Åh, oh, Jesus Christ. Sådan her. Jeg kan ikke gøre mere. Det er okay. Han er faktisk rent low lige nu. Om jeg skal ikke tage det. Ja, okay. Åh. Pas på. Åh, Jesus. Det er rigtig godt det her. Det er faktisk rigtig godt det her. Åh, shit, Oliver, du er en fucking legend lige nu. Hold nu kæft, Oliver! Hvordan lever du stadigvæk? Vi gør det her, vi gør det her! Woo! Og jeg recordede det hele første recording. Woo! Åh, first try, ej. Oh my god, hvor meget OP er du tilbage? Oh my god! Åh, jeg fik da recordet det hele, det skulle da være bedre. Yes! Vi gjorde det! Videre til næste, ej. Okay, jeg skal lige hurtigt over fucking Og jeg forresten, har du overhovedet kigget på, hvad hedder det, Pontiff's soulvåben? De er faktisk, de er begge to great swords, du kan bruge dem. Ja, yeah, de er faktisk rigtig gode. Det er jo et dårligt, der er nogle NPC's derovre, plus der er nogle Firebolt kastende med. Oliver, bare følge efter mig, jeg tror, vi skal nok få den. Bare rolig, vi skal nok få den, Oliver. Kom mig først, Oliver. Oliver, bare, det er kæmperne. Så Oliver. Okay. To what? Thick boy sword master. Okay. Cause you got that.
Må jeg forresten være klar på fire damage? Det er ikke det, jeg mente, men stadigvæk. Nu kommer tingene, jeg mente. Åh, Jesus, jeg havde vist det her. Godt klar. Åh, jeg døde. Pis. Det skal beskyttes fældet, jo. The face of God himself, I... Nå, men så hvad? Resettede du, eller nej, det gjorde du så ikke. Okay, fedt nok. Så kan vi slippe for... Ja, men det gør det bare lidt nemmere. Fordi tro mig, der er sådan de her ting, der er rent irriterende, og der kommer også de der to andre dudes lige med op, der kommer på at angribe os, fordi vi dræbte de her mennesker her, så tro mig, det bliver det værd. Okay, de har mærke til os, de er på vej herover endnu. Ja, der er sådan to NPC's, der bare står og venter på os nede ved inden af bygningen, og de er på vej ned imod os nu. Ja, det er ikke ligefrem så nice igen, men okay. Bare lige være klar på, at vi får en smule selskab lige med. Ja. Det er også sådan, det er ikke engang sådan en spil dårlig buff, det er faktisk en rigtig god buff. Det er man kan bare ikke, den er bare mega dyr. Vent, seriøst, alt. Nej, det er godt, og jeg hader dem også. Jeg dræbte en af dem, så nemt, så de kan dog med stadigvæk, de er så irriterende. Ja, der er nok nogle redskaber, der kan sørge for, at man kan få flere. Okay, jeg tror den kommer det gør det der. Og der er ham der Eldritch. Ja, men det bare gør det bare nemmere for os at dræbe ham. Han bruger bue. Han den lille bøsse. Jeg kan gank ham med mit light sword. Bare gå, dude, bare for... Oh my god, det lag der. lagget. Det er smukt. Det er næsten smukt. Det er altså fucked. Right, han havde lightning. Jo, men jeg mener, hans er faktisk meget bedre. Selvom den kræver sådan omkring 8 ekstra styrke end det Great Axen, så er det stadig meget langt, langt bedre. Dude, the damage on it, the damage, I swear to god, the damage, den er så god. Ja, det er Pyromancer's dudes, de tracker af HT. Ej, men jeg skal ikke... Jo. Hvor meget posture har du? Er du sikker på det? For jeg kan huske, jeg så at download challenge den anden dag. Ej. Jeg ved ikke, hvad jeg mener. Jamen det er bare en remake, dude. De skal bare eller remaster. De skal bare gøre spillet bedre for hvad det var før, jo. Så det. Nå du. Nå ja. Bare var lidt hurtig healing. Fair nok. Det gør han ikke. Han er ikke klar på det her. Han er klar på det her gangbang. Dude, let me heal you. I will...
Oh my god, din... Min mana, din fuck, min mana. Jeg har meget limited supply af den for helvede. Pas på en af de der, hvad hedder det, fucking... Pas på en af kæmperne, en af de der kæmper, der stadig lever, er lige bag dig. Og han kan meget vågne op. Ah, bitches. Åh! Oh! Nej, jeg tror, det var meget, der gjorde det. Ah, men du stjæler alle killsene, dit fuck, ej. Anyways, er du klar til at lave det mest sindssyge ting i hele spillet? Åh, nej, jeg er klar. Det er jo tro mig, du overlever ikke. De skader omkring sådan 200 per slag. Hvad fuck laver du? Okay. Han så mig. Han så mig. Han så mig. Hans mave. Oh hell yeah. Hans mave er bare fucking jiggly. Det er Attack on Titans. Hvad fuck free. No, right. Det er det virkelig heller ikke, dude. Bare lige prøv sådan at få ham herover, I guess. Ikke noget, dude. Ah, nice. Åh, 3.000. Åh, vi... Ej, det er vi oppe på 24... Jeg er oppe på 24.000 souls. Næh. Skal vi prøve at dræbe mere? Oh my. Okay, det virker det der. Og lås på. Pas på, Oliver, pas på. Pas på. Åh. For helvede. Ja, den, ja, den, ja, cure alignments, du ved, som du ved, poison, bleed og sådan noget der. Den er rigtig god. Den er rigtig god. Det er ikke nogen gange, det de bruger den altid, det er den bedste. Okay, der står bare to giants bare klar til angreb, dude. Ikke gå derind, ikke gå derind, vi skal drikke de der fucking fire dudes. Ja, fordi ellers så overlever vi fandme alt det her. Ja, det er en god idé. Nej, de er døde. De er sådan one time. Jeg kan blokke for helvede. Åh, oh, Jesus Christ. Hvis man er det faktisk, at jeg havde en ufattelig svær kamp i dag i fucking Valhalla. Det tog mig tre omgange, før jeg vandt den. Fordi at han havde eller med, hver gang man prøver at lave et light angreb på ham, så vil han bare lukke ud af området. Jeg går til den over sidste. Nå, fisk. Oh my god. Ja, jeg skal... Jeg ved det godt, det... Ja, I'm not the man I used to be. I ain't the man I used to be.
Ikke gør det, det er ikke det værd, det er ikke det værd, du dør, du dør af det, du dør. Ja, bare lav ganken på dem, bare lav ganken på dem. Jeg bruger bare noget lightning på dem, på dem her. Åh, lightning gør faktisk rigtig god skade. Woo! Bitch! Pas på. Åh! Oh my god! Hvorfra? Nice! Ventana shots, dude, det kan vi bare sælge, det er ikke sådan, det er det bedste i verden. Nå, man kan du se, om det er Vaderen eller hvad? Jeg kan ikke se, om nogen steder. Åh, der er han. Vi har en Bloodborne-spiller, ej. Åh, han bruger de der. Ja, men han prøver vores nogle champs, der sørger for, at vi ikke kan badehed brus. Hvad mener du, han er ikke? Pas på, det der er sidevejens deroppe af. Han baiter os, han baiter os, han baiter os, han baiter os. Der er sidevejens deroppe, det skal vi skal. Pussy. Okay, han fik det. Fuck, jeg døde i første omgang. Oh my god. Åh, oh, han er egentlig der, der bare...
Han er ikke engang online. Han var ikke engang online. Ja, han var aldrig online. Come on. Nej, han er nu andre, skal jeg se. Du gør bare det der imens. Jeg stopper. Ja. Right, jeg vil vist så...
Oh my god, dit sådan så kom lige frem. Åh, jeg hader mit liv. Jeg hader mit liv. Jeg tror vi har lært noget. Jeg tror lige jeg har lært noget meget vigtigt lektie. Jeg skal over hente en fucking Giants team med det samme. Skal vi tage din verden? For jeg er lidt bange for, at han kommer tilbage. Åh, oh, det var en lang kamp, der.